Ej, søde drenge. Ja. Har du skamlæberne hernede? Klitoris er placeret heroppe, ellers så kender den. Har du skamlæberne hernede, ikke? Klitoris, som spurgte om, eller går nær den. Lige der. Eller går nær den. Lige placeret heroppe. Skide ud. Hvis man gør sådan der, så er det ikke klart, hvad det er, man gerne vil gøre. Så det der med at pege med ikke bare en finger, men to fingre. Ja. Det er Du brokker dig over sidst. Vi snakker om kage, nu snakker vi om pizza. Og det er tre fingre. Tre fingre måske. Tre fingre? Ja. Ej kæft, der er jo plads til et helt knæk der, altså. Ja, vi skal bruge hele tiden. Ja, tre fingre, det er faktisk. Ja, tre fingre. Det ser godt ud, tre fingre. Det er skide godt, det der, Søren. Tommelfinger. Vagina, tre fingre. Tre fingre. Tre fingre. Og klit. Ja, præcis. Tre fingre også. Så er den der. Og så spytter du lidt på skærmen. Det skal være som om, at du peger samtidig med det sådan. Yes, vi prøver ikke. Stikker den nærmest din tommelfinger nu.